alle sammen, og velkommen til den her video. Og i dag skal vi lave en What Is It channel med, hvor at vi skal smage på tingene. Og mig og Rikke er blevet enige om, at hvis det er så slemt, at vi ikke, at det er så slemt, at vi er nødt til at brække os, så spiller vi ud i en plastikpose. Og vi har hver især... Men det skal virkelig være slemt. Ja, virkelig. For ellers så synes vi ikke, det er sjovt. Og vi har hver især valgt 5 ting, og vi må ikke tage noget drik. Og jeg skal starte, og vi skal ikke have bind for øjnene. Vi skal bare love, at vi har lukket dem. Så lad os bare komme i gang. Okay, nu skal Karoline smage på den første ting. Og jeg har helt lukket øje. Jeg kan ikke... Og det bliver... Nå, der er det. Stop med det Jeg der. kan ikke se noget overhovedet. Det bliver Men den her. På den i munden, du skal ikke mærke på det. Her er posen, hvis det er. Det er kage. Mm. Den smager godt. Er det banankage? Ja. Okay. Og den næste ting, den er lidt Jeg stor. skal lige tykke om munden. Ja. Og jeg har det så ikke så vanskeligt som Rikke hun er. Vel, Rikke? Nej. Romme kan smage bedre. Skynd dig. Der er 2 stykker. Brødchokolade. Ja. Det smager godt. Hvad er det, hedder? Det gider jeg da ikke at sige. Det er nød. Ja. Man kan huske, hvad noget ned. Er det ikke mandler? Jo. Nå, mandler. Nej. Skynd dig i munden. Den elsker jeg. Det er de der chili nuts, noget. Ja. De smager jo sjovt. Skal jeg lige gøre den Og jeg sidste? tabte posen. Og jeg tror ikke, jeg kan lide den sidste, fordi du sagde det. Jeg tror, du kan godt lide den, men jeg tror ikke, du bliver så glad for den. Nej. Yes. Det er en ske, så du skal passe på, at du ikke vælger det ud over det hele. Ind i munden. Hurtigt. Det er løg. Ja. Det er stærkt. Her. Jeg tænkte nok, hvorfor det ikke var derinde. Her. Her. Det er slut. Nu må du gerne åbne øjnene. Stod jeg helt herinde. Og jeg spyttede ikke noget ud. Sådan, den stinker af løg. Vi vender lige tilbage om 2 sekunder. Nu er det Rikkes tur, og hun lukker øjnene nu. Og så finder jeg mine ting her. Jeg ved med, at der er mange ting her, hun ikke kan lide, for hun er meget vanskelig. Ja, rigtig sådan der. Ja, og vi slutter med. Okay. Hey, jeg har slet ikke lyst til det her. Okay, starter med den her ting, som hun godt kan lide. Skal hun ikke mærke på det? Ind i munden. Hun spiser det bare. Okay, ja. Ej, godt, det går ondt i tanden også. Nå, godt. Du ved godt, hvad det er, gør du ikke? Knækbrød. Ja.
Ej, jeg får det. Hvad er den her? Du siger bare til, når du tykker i munden. Ja. Så kommer det ske lidt tid. Det samme med det der stykke kage, der det sidder der fast i tænderne. Hvad fanden er det? Elman, du kan smage det. Hvis du kan lide det. Det kan hun ikke. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad hun kan lide. Du må ikke høre på øjnene. Nej, men jeg skal bare ikke. Jeg skal lige... Sådan der. Er det godt jo? Jo. Det er til noget. Ja, jeg tænkte, fuck det er hun steder. Mand. Jeg kan ikke lide det der Karoline. Er det måske? Nej. Jeg skal bare lige gøre. Det er koldt. Ej, hvad fanden er det? Nej, du skal spise det. Du kan godt lide det. Krydpøls. Ja. Altså, det virker bare så blævret. Nu blå. Det var eddermame klart. Okay, nu kommer den sidste og den værste ting, jeg forventer, du spytter ud. Fordi jeg tror ikke, du kan lide det, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det er den her. Den har lugt. Altså, jeg kan godt lide det, bare så du ved det. Det er ikke noget med ost, vel? Nej, overhovedet ikke noget med ost at gøre. Ja, jeg giver den. Ind i munden. Nej. Hvor er skien? Sådan ind i munden. Ind i munden. Du må ikke lugte til det. Jo, jeg kan. Du må ikke lugte til det. Så giv slip. Ind i munden. Skal ind i munden. Ind i munden. Du må ikke lugte til det. Ej. Det ved jeg ikke, du skal spise. Du skal have det ind i munden, Rikke. Ja. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Det er grov sennep. Vil du have et sidste stykke kødpølse? Ja. Jeg vil også godt have noget af det. Skål. Og hvor er nogle køleskål? Ja. Jeg kan ikke med godt finde. Okay, jeg vandt. Må jeg prøve at smage? Ja. Okay, yes. Og jeg tager, var det ikke den her ske, jeg brugte? Den ske, jeg brugte til løg. Er du klar? Og jeg gør det frivilligt, det her. Jeg kan ikke. Fuck, det er stærkt. Jeg er helt vildt, ikke også? Det er pisse stærkt. Hvorfor gjorde jeg det her? Det er virkelig stærkt. Ja. Nå. Som I kunne se, så vandt Karoline. Så Vi ses bare i vores næste video. hej hej.